Hej, jeg hedder Katrine Werner, og jeg er børnefysioterapeut, og det har jeg været i 25 år, tror jeg, og jeg har været i PPR i rigtig, rigtig mange af de år, og jeg har kigget meget på de børn, som har forskellige vanskeligheder med at regulere på sanseapparatet. Det kan være de sensitive børn, de sansesøgende børn, dem, der er meget urolige, eller dem, der trækker sig, dem, der har nedsmeltninger og sådan, hvor vi har brug for en eller anden forklaring på, hvorfor er det, at de gør det her. Så jeg kigger rigtig meget på, hvordan sanser børn verden, hvordan reagerer de på de sanser, og hvad kan vi så gøre for at hjælpe dem. Og nogle gange så har jeg brugt den her test, som hedder Sensory Profile 2, som nogen måske har hørt om, men som kan være ret svær at få fat i det offentlige system, fordi der er meget, meget lange ventetider, og rigtig mange steder, så kan de slet ikke finde ud af at lave den. Og i det private, der koster den omkring 5.000 kroner at få lavet, og det er mega godt givet ud, det er slet ikke det, men det er jo ikke alle, der måske lige har brug for en specifik test, eller har penge til at give det for en test. Så derfor så har jeg lavet sådan en slags screening, så når du selv kan lave en sanseprofil på dit barn og finde ud af, hvordan sanser det her barn verden, hvordan reagerer det på det sanser, og hvordan kan man så hjælpe det. Der er nogle forskellige kategorier, som man putter børn ind i. Der er noget, der hedder, at man kan være lavt registrerende sansesøgende, man kan være sensorisk følsom, og man kan være sensorisk sky. Og i den her profil, så er der en hel masse eksempler på, hvordan ser det ud at være i de her 4 forskellige kategorier. Og når man så kan genkende sit barn i en eller flere af de her kategorier, så er der altså et hav af idéer til, hvordan man så kan hjælpe dem. Man kan simpelthen bare gå ind under hver kategori, og så kan man finde ud af, hvordan kan man så hjælpe det her barn med at skabe nogle sansevenlige rammer på rigtig mange måder. Det handler ikke kun om fysisk aktivitet osv., det handler også om at simpelthen skabe nogle rammer, og også lige kigge lidt på måske sig selv, og hvordan man selv agerer over for barnet osv. Det her, det er en mulighed for at lave sådan en hurtig sansescreening på sit barn eller på sin elev. Der er rigtig mange, der bruger dem ude i skoler og i børnehaver også, sådan at man kan få en eller anden fælles forståelse af det her barn og komme i gang med at handle på det.